Hej. Hvad er McDonald's musik? Jo, hvis alle rollerne i en given sang er laveste fællesnævner, så er der så få vitaminer, så lidt protein, så lidt energi i musikken, at det er McDonald's musik. Lad mig vise jer, hvad jeg mener. Den mest brugte rytme i al EDM og popmusik nu om dage er denne rytme. Og den bliver spillet igennem hele sangen. Ingen variationer. Det der. Og den er altid spillet af en computer. Og det er jo en syret rytme, når man tænker på, hvilke fantastiske rytmer disse EDM- og popmusikere sagde nej tak til. Det kunne have været... Men nej, det skulle være den der... En rytme fuldstændig ribbet for vitaminer, proteiner og næring. En McDonald's-rytme, og jeg kan spille den med en arm. Lad os lige kigge på bassen. Fordi bassen spiller 99% af tiden i denne musik kun én grundtone, én basstone. Det samme som trommerne. Igen, syret basgang, når man tænker på, hvilke basgang de sagde nej tak til disse EDM- og popmusikere. For eksempel, det kunne også være en million andre basgange, men nej, det skulle være den der. En rigtig McDonald's basgang. Til sidst er der melodien, og melodien bliver tit spillet af en computer, i hvert fald i EDM-musik. Og den er tit så super simpel, at det lyder som en eller anden form for mekanisk barnerytmik-rim. Good. Friseret og hanebarberet.